Rocco. Systemer skabt til orden. Her i Danmark har Rocco siden 1956 udviklet og manufaktureret opbevaringssystemer til både industrien og professionelle håndværkere. Roccos opbevaringssystemer er annonceret, solgt og brugt over hele verden, som set her på Eisenwarenmessen i Cologne. Tusindvis af nye og spændende kunder var gæster her i Roccos bod. Lad os lære noget mere omkring Rocco i et interview. Goddag, hr. Olsen. Lad os tale om kvaliteten af jeres produkter. Kvaliteten i Rocco-produkterne består i, at man individuelt kan tilpasse selve indsatsene i den. Man kan få en funktionalitet, der gør, at hver enkelt håndværker eller forbruger eller industri har en god mulighed for at systemtilpasse sin egen opbevaring. På den måde så får man en kvalitet og en tidsbesparelse, der gør, at produktet vil være en god investering. Tak. Her har vi den nye Rocco Carry Light sortimentsæske. Rocco tilbyder 2 forskellige modeller, enten med skillevægge eller erstattelige indsatse, hvilket kan konfigureres efter behov. Vores partner TechSafe fremstiller skumindlæg i forskellige størrelser, farver og materialer. Vi producerer skumindlæg i forskellige størrelser, farver og materialer til dit individuelle behov. Med disse skumindlæg beskytter vi dine værdigenstande, optimerer din produktion og skaber orden på din arbejdsplads. Denne version er med specielt fremstillet skumindlæg, specielt til dit værktøj. Carry Light sortimentsæsker er lavet af stødsikker, brudsikker kvalitetsplastik og er lette at håndtere og transportere. Rocco skaber også et stort udvalg af andre opbevaringssystemer. Stol på Roccos opbevaringssystemer og kontakt os for at lære mere omkring vores produkter og servicer. Du er velkommen til at kontakte os eller besøge os på vores hjemmeside rocco.com for mere information. Caridio Image- und Eventfilmproduktion.